Godmorgen. I dag kommer der ikke en blog. Jeg tog mig en fridag, men til gengæld så kommer der et lifehack. Så let's get going. Der er der mere end 50 bæreposer, som jeg lige kunne tælle mig frem til. Det der er pissesmart. Alle de her bæreposer, som normalt ellers ville ligge og ligne sådan noget her, passer ned i den her taske, der kan stå inde i mit skab. Det der er pissesmart. Det er noget, Karoline så på et tidspunkt. Nu går vi lige hurtigt igennem, hvordan man gør det. Det er meget simpelt. Man kan allerede se linjerne her på posen. Det man gør, og det er vitterligt et lifehack der. Man folder posen på midten. Presser al luften ud af den. Hankene behøver som sådan ikke være pæne. Og man skal helst have foldet den, så hjørner og så videre passer sammen. Der. Så folder man den på midten igen. Dertil. Presser al luften ud af den. Man folder en side ned sådan her, som har den her form. Helst så lige som muligt. Jeg er fummelfingret, så det er ikke så voldsomt lige. Den næste bliver foldet over der. Så nu har man egentlig lavet sådan et flippet over T. Så tager man den her side og folder ind over. Vi vender den om. Hops. Så kan man se her, der har man sådan en lille pouch. Hvor kan jeg kigge ned? Der er sådan et lille hul ned. Der vipper man lige den her op og putter den, hanken ind i. Så vender man den om sådan her. Folder den side ind. Og nu har vi en firkant. Så tager vi spidsen og putter hernede i. Og det fede er, den der, den går ikke op. Det her, det er en fuldstørrelse bærepose. Den kan være i en hvilken som helst taske. Den kan lige blive kastet ned i en håndtaske, whatever, hvis man skal ud og købe ind. Men det var dagens lifehack. Jeg vender kraftigt tilbage i morgen, hvilket faktisk er i dag. Men jeg vender kraftigt tilbage i morgen med en ny vlog og så videre. Jeg havde bare ikke lige overskud til at sidde og redigere i 1000 år i dag. Men et lifehack for mig til jer. Vi ses i morgen.